Mit navn er Kasper. Jeg hedder Ribby i vores eget lille satireshow. Hey, så lad komme herover. Lidt herover. Ja, jeg kom fra et satireshow, som hedder Callie og Ribby. Never give up hope. To af mine kammerater står herovre og laver noget gymnastik. Lad os gå og hilse på dem. Her har vi Michael, som hedder Knud Werner. Her har vi Kasper, som er min bedste ven. Og ja, det er Callie. Ja, jeg vil gerne fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Kasper. Jeg arbejder ude på sygehuset, og jeg er 21 år gammel. Og jeg elsker sjov og spas. Ja, jeg er så Kasper, også kaldt Callie i vores satireprogram her. Jeg er snart 19, spiller en masse fodbold, drikker nogle øl, kan godt lide at gå ud med mine venner. Så det er bare det, der er at sige. Hej, jeg er Michael, 21 år, Knud Werner i programmet. Og HH-student til sommer, og lige op, jeg arbejder som post. Og ellers hygger vi tre os bare sammen med noget bold og nogle bajer. Ja, jeg vil gerne fortælle jer lidt om Callie og Ribby, som er to håbløse sangskrivere, der gerne vil igennem musikbranchens hårde greb, opnå succes, berømmelse. Men det går sgu ikke altid lige godt. Men endelig en dag, en skønne dag, der hører Callie og Ribby en sang i radioen. De bliver inspireret af den, og det ender med, at det bliver det helt store hit. Problemet med os tre fyre, det er så, at vi er en flok talentløse nørder, som vi så følger i medgang og modgang. Men glæder jer til. Callie! Ribby! Knud Werner! Never give up hope! Vi ses! Derude.